Vi her i Donate Games har valgt at belyse den problematik, som der er omkring organdonation med vores spil. Og derved vil vi gerne have, at mange flere unge tager stilling til organdonation. Derved har vi fået YouTubere til at spille vores spil. Spillet er et online simulationsspil, hvor det gælder om, at man skal nå hurtigst over til et organ. Og dermed så den, som der ikke når over til organet, vil så dø, fordi at der ikke er nok organdonationer. Ja, vi har jo lavet det her spil, der hedder Organ Finder, som der blev udgivet i marts måned. Og her der, det starter ud med, at man vælger en karakter. Og så også dermed vælger, hvilket organ det er, man vil prøve at finde, og hvad for en sygdom, som man skal bekæmpe ved at finde det her organ. Og så følger man dem igennem nogle udfordringer, som der løbende kommer. Så derfor så kan, fordi det er et open world spil, så kan man nemlig også blive dræbt af andre spillere, som der også prøver at lede efter det her organ, da der kun er få organdonationer, som det symboliserer. Sidst vil der kun være én vinder, som så vil blive kureret for sin sygdom, ved at de har fundet det organ, de mangler. Tillykke, Helene, med at have fundet din ene lunge og reddet dit eget liv. Dog var det ikke alle, der fandt en lunge. Vi håber, at vores spil kan være med til at motivere unge til at tage stilling til organdonation, og vi har benyttet os af denne platform, da mange unge bruger tid på at spille.